Argentinas front trio ser noget mere fint. Det er jo meget, meget offensivt, det som Scaloni ville stille med. Noget. Han var Messi for første gang i aktion. Han har bare på de små områder og får sig frispark. Og så kommer han Messi. Tale fiasko det var at ryge ud mod Nordmakedonien. Maria kan ikke. Det går frispark på kort tid. Hun er en afslutning, og det er altså på bagkanten af en hård sæson. Så er det er halvår i Villarreal, så har vi noget at glæde os til. Messi. Så måske en mulighed her til Bernardeschi. Tæt på. Af Bellotti. Og så kommer en, det minder ufattelig meget om hvad de lavede mod tyrkerne for efterhånden nogle måneder siden i marts. Han er blevet verdensmester. Flere forsøg. Messi, det er ligesom stoptæmning, og så afslutter han nærmest i samme bevægelse. Også vi står rum til Messi. Søger instinktivt det Messi en gang til. Og så bliver det måske farligt. Og det ender med et frispark til Italien. Og så lige en af de her karakteristiske high fives. Han kommer ind igen. Og han river sig fri. Og vi har scoring i kampen. Argentina foran 1-0. Et super forarbejde af Lionel Messi. Og Martinez som målscorer. Messi sætter simpelthen Di Lorenzo. Ikke på fysik, men på teknik. Teknik og fart. Argentinas nummer 10. Han kan godt blive en oplevelse om et halvt år til VM i Qatar. Han har spillet. Du har spillet til sig. Nu er så bolden væk. Det er ukarakteristisk. For Giovanni Di Lorenzo. Ja, Roma-spilleren var jo den, der mødte senest ind i den italienske lejr. Fik nogle ekstra. Det var jo ingenting. Så er der måske nogen der hjemme, der sidder og tænker, ja. Og så spark til Michelto. Ja. Og for Chiellini. Og der bliver Chiellini løbet. Fuldstændig overhældig. Det er et vidunderligt mål af Angel Di Maria. Fanget på fart blev det italienske forsvar, og i særdeleshed manden, der tager afsked med landsholdet i aften, Giorgio Chiellini. Han kunne slet ikke følge med. Nej, og Leonardo Bonucci kunne heller ikke klare sig i duel. Hvor vores fodboldmagasin Kant har været på besøg, og lækkert lavet af Messi. Den her kan så ikke komme til hende. Messi. Vi tager lige forsøger. Det går det lige før, det er godt. Heldigt og godt. Han går nærmest på et balancebræt, Donnarumma er ved at snuble. Ja, for han skal lige i år. De kunne slå Brøndby. Det kunne de. To gange. Ja, så er det ved at blive lidt tilfældigt. Det også bliver farligt. Før nu er han frem og spids af. Det var ikke at skane. Brækker med venstrebenet. En stor redning her fra Donnarumma. Ja, der er han jo til gengæld stærk. Donnarumma med sin. Messi.
Ja, selvfølgelig! Nej, var det sublimt det her. Ja, men der er ingen grund til at gentage det, jeg lige har sagt om Mark. Snedigt af Di Maria. Og Messi. Og der burde det være blevet til 3-0 til Argentina. Men Lo Celso uskarp. Messi vil selv, og er tæt på at gøre det selv. At han opholder sig i Paris Saint-Germain. Han er fransk mester. Tilbage til Diego Maradona. Og her Messi. Donnarumma vinder igen. Eller var det stolpen? Går de hårdt. Di Lorenzo. Der får det hele lidt op at koge. Endnu et forsøg fra Messi. Så kommer der måske lidt plads. Og en stor chance til en stor mand. Skal vi have et mål mere? Der er masser af tid. Tilbage til Messi. Og så forsøger. Løber ikke med hjem. Og så kommer pladsen. Og der kom scoring. 3-0 til Argentina. Hvad var det som en? Dybala. Dybala, ja. Tredje mål for Argentina. Direkte ind fra bænken og ind som målscorer.